Jeg var lige ved, at I kunne komme ind. Jeg var op ad trappen, men det lykkedes. Det var et kæmpe maleri. Og det hang lige bag min stol. Og så kom direktøren for UNICEF og skulle tale med den danske udviklingsminister. Og han ligger altså lidt altid, fordi du kom, men så er der så på min mig hele tiden.